publikum. Vi beder dem indtage deres pladser. Irina, det er ikke, hvad du tror, det er. Vi er virkelig sådan for alle sammen. Irina. Bare lidt stille, når vi kommer hjem. Ja, selvfølgelig. Ja, det lyder godt. Klart. Hvem er det, din mor har ladet din lille søster være alene med? En babysitter.